Statiske rengøringskontrakter er skidt. Ikke alene for din business, men også for miljøet. Lad os tage et eksempel. Her ser du en ganske almindelig kontorbygning. Som du kan se, er der stor aktivitet i løbet af dagen. Nogle steder dog mere end andre. For Camilla er på barsel. Niels er på seminar. Pernille ligger syg. Karsten arbejder hjemmefra. Og Bettina er på ferie. Alligevel bliver der stadig gjort rent over det hele, fordi det står i kontrakten. Det er spild af ressourcer. Hos IoT Cleaning er vi på en mission. En mission, der går ud på at nedsætte ressourceforbruget og fremme den bæredygtige rengøring. Derfor har vi udviklet en softwareløsning, der planlægger rengøringen ud fra aktivitetsniveauet i bygningen. Det er ikke alene godt for miljøet, det er også godt for din bundlinje. IoT Cleaning. Intelligent rengøring til kloge virksomheder.